Hej og velkommen til en ny video. I dag på min serie hindringer og benspænd, mens jeg spiller, så skal vi have den her på. Det er kikkerter, eller en kikkert, som man siger. Så dem tager jeg på sådan her. Og jeg skal lige vende op. Sådan her. Og så skal jeg så spille med dem imens. Og det bliver bare rigtig godt. Jeg tænker, at jeg skal spille noget Minecraft, noget Counter-Strike, måske noget Roblox, hvis det ikke er alt for svært. Men først så vil jeg lige skrive mit navn i Paint. Sådan der. Jeg skal skrive mit navn. A-G-N-U-S. Så. Det var egentlig ikke særlig svært. Jeg begynder faktisk at gøre ret ondt. Det er faktisk ikke særlig smart. Det er ikke særlig gennemtænkt heller. Jeg kan lige tage mit headset på, så bliver det lidt bedre. Og jeg skal lige huske at dem her på. Ellers er du ikke særlig meget ved den her video. Jeg tænker bare, at vi tager noget deathmatch. Så dem jeg spiller med ikke bliver alt for sure på mig. Hvor gør man? Det gør man heroppe. Jeg tænker bare, at vi tager deres to. Den kender vi alle sammen. Så er det bare at vente. Yes. Det ser bare godt ud det her. Ja, så er det bare i gang. Brillerne på. Det bliver ikke godt. Det her det er slet ikke godt. Så kører vi. Hvor er henne? Der. Sådan der. Jeg skal få lige våben over i den side. Der har vi en. Sådan der. Vi laver det hurtigt. Yes. Og jeg har 2 kills. Det er noget, der kan skyde noget hårdere. Okay. Så kører vi. Ikke så meget. Men der er lampe med det. Yes, det var en. Det var lige en kniv, det går nemlig hurtigt. Så er vi klar. Det går ikke særlig godt. Yes, det var en. Det var 4. Yes. Der har vi. Så kører vi. Okay, vi døde simpelthen også. Yes, der er en. Yes. Ah! De andre lag er der. Ej, vi går ved 10 spawner for nogle motion. Yes, det var en. Det var en mere. Så venter sådan her ikke at ramme. Hvordan ramte den? Det er mit træls, at man ikke rigtig kan se noget. Det jeg allermest kan se, det er bare lige midten af skærmen. Yes, yes. Kan jeg godt lide det? Vi skal lige nå her en kills. Jeg fik ham faktisk. Ja, lad os bare sige, at det ikke gik særlig godt. Vi skal spille noget Roblox. Jeg tror bare, vi tager den, der hedder Mega Easy op i. Ellers er det for svært for mig. Sådan der. Mega Easy op i. Her, vi begynder bare. Yes. Det er noget med, at der skal nogle checkpoints på, eller tjekker lige. Yes, det virker. Jeg vil nemme på. Det talte ikke. Nej. Det var kun fordi, jeg havde dem her på øjnene. Det var i hvert fald også kun fordi, jeg havde dem her på øjnene. Så tjekker vi lige. Og vi går lige sådan her. Den kan man i hvert fald. Den der kan man ikke gå igennem. Den der kan man ikke gå igennem. Det er den midterste. Nej.
Sådan her. Det er den her. Jeg vil ud fra, at det er den her. Den midterste her. Wii! Sådan der. Nej. Det talte i hvert fald ikke. Faldt ned. Nej, jeg er slet ikke til på at falde ned. Jeg er mega god. Ud fra, at vi ikke må røre det grå. Okay, det fandt jeg ud af, at det måtte jeg faktisk ikke. Den her, den var rimelig nem. Ej. Det talte i hvert fald ikke. Det gjorde det der i hvert fald heller ikke. Jeg tror, vi prøver at gøre den med. Går vi bare. Backstage. Det er 29 sidste. Ej, den her, den ser god ud. Den tager vi altså også lige. Okay, den her, det er en opgraderet version. Den anden, der er lidt sværere. Så. Wii. Og så er det ikke mere. Tænker, det var fint. Så prøver jeg også lige noget Minecraft. Den her skal lige have i 2 sekunder. Mojang Studios. Wow, det er noget rødt lys, det der. Great New World. Hvad skal vi kalde den? Benspund. Nej. Benspænd. Og ja. Jeg skal bare lige sætte den på easy. Let's go. Det er bare et spørgsmål, om jeg kan finde ud af det. Så. En fordel er, at jeg vil trykke F3. Nej, F5. Sådan her. Det går altså lidt for langsomt det her. Det tager en 5 minutter eller sådan noget. Det må være fint. Det er æble. Ups. Der er sådan nogle køer herovre. Jeg tænkte bare lige, det er ikke E, man trykker. Hvordan åbner jeg mit inventory? Er det ikke bare E? Har jeg lavet noget dumt nu? Controls. Inventory. Open, close inventory. Tab. Sådan der. Jeg tænker bare, vi laver dem alle sammen. Ser den der. Vi kan altid tage den op igen. Sticks. Der er vi et pickaxe. Bare lige sådan her. Så. Graver. Der. Stone Age. Jeg kan slet ikke se, hvad jeg laver. Hvor laver jeg en crafting table? Den er her. Yes. Allerede en stenpickaxe, så er vi ikke brugt noget chokolade med mig. Måske jeg lige skulle overveje at tage en crafting table med. Og så finder vi lige et godt sted, vi kan bygge. Der er bier. Hvor bor I henne? Vis mig dit bo. Bor I herovre? Jeg skal så meget have bier tæt på mit hus. Hvor bor I henne, dumme bier? Eller nej, ikke dumme. Søde bier, hvor bor I henne? Det er ikke meningen, at I skal bo under nogle træer eller sådan noget. Det er ikke sådan et sted, de plejer at bo. Så laver vi lige en hurtig mine. Indtil videre, så er det ikke alt for svært det her, men det er bestemt heller ikke nemt. Jeg hader flint. Det tager så lang tid at mine igen. Vi miner bare udenom. Så. Det er simpelthen også bare herovre. Fint, flint. Så må du gerne være. Ja, den her. Sådan der. Så laver vi lige et stensværd. Jeg kan slet ikke se, hvad jeg laver. Så skal vi have en ovn. Sådan der. Så bygger vi et hus. Mit øje fik jeg den her i øjet. Det er virkelig ikke godt bygget, det her. Vi går bare herhen. Det vil bare bygge. Jeg tænker, at vi laver et lille hus til at starte med. Så får det sådan nogle seje rundhjørner. Sådan der. Sådan der.
Ved du hvad, du skal simpelthen ikke være der. Det er simpelthen ikke i orden. Vi laver simpelthen en økse der, så er det for langt. Den der. Au, mit øje. Lige er ved med at stige i mit øje. Det her, det er simpelthen ikke godt. Okay, du må gerne være der. Jeg gider ikke spørge dig. Jo, det vil jeg faktisk gerne. Sådan der. Jeg skal lige være sulten. Vi spiser lige lidt. Sådan der. Så bygger vi lige den her over døren. Så går vi bare lige ud og fælder nogle træer. Der er meget træ derovre. Det er svært bare ikke den rigtige. Der er en village. Hvad er det dem, der har bierne? Hvor er jeres klokke henne? Det er der. Den er. Så går de alle sammen ind, når man ringer på klokken. Lige kom ud. Gå ind i et hus. Der er heller ikke nogen herinde. Okay, der er heller ikke noget, vi kan stjæle. Kan vi lige dræbe deres jerngåle? Sådan der. Det er easy jern. Det er du også derinde. Det er helt fint. Der er en herinde. Du vil ikke komme ud. Hvad laver du der? Skal jeg lige hjælpe dig? Sådan der. Er der noget herinde, jeg kan stjæle? Jeg laver ro for dem alle sammen. Der er ikke nogen herinde. Nej. Nå. Ved du hvad? Så spørger vi bare din ven ind. Du er ikke nogen zombie, vel? Du er okay. Vi gemmer os lige inde i et af husene. Eller vi tager et af de store hus. Du skal lige spørge ind. Ja, gå derind. Sådan der. Kan vi lige gå herover og sove i natten, hvis der er en seng herinde? Det håber jeg, der er. Hvad er det her for et hus? Jeg skal ikke se, hvad der sker. Det her, det er et godt hus. Der er masser af mad. Let's go. Sådan der. Ej. Er du helt? Det der, det er min plads. Ved du hvad? Så kan du op og spærre inden du kan. Nå, så kommer der ikke nogen ind til dig heller. Gå ud af min seng. Ja. Tænker, at det vil være første episode af min serie, som hedder Benspænd og hindringer. Det tænker jeg bliver en serie, som kommer til at lægge nogle videoer op på. Og jeg tænker bare, det bliver sådan nogle sjove tidspunkter, mens jeg har siddet og spillet med mine udfordringer. Hernede under min video, der kommenterer jeg 2 gange på min egen video, hvor jeg kommer med 2 forslag til, hvad jeg kan gøre næste gang. Så det eneste, du skal gøre, det er at like den ene, eller dem begge to. Du kan lide begge to, så bare putte en like på dem begge to. Og hvis du kunne lide videoen, så bare putte en like og noget subscribe nedenunder. Lige nemt, det er mega nemt. Husk at tage putte klokken på også. Og så tænker jeg, det vil være alt for denne gang. Hej. Jeg sidder her bagefter og tænker, nej. Jeg har glemt at give dem en score. Og det er fra 0 til 10, eller fra 1 til 10. Hvor 1, det var mega nemt, og der var ikke nogen problemer eller nogen hindring. Og 10, det var bare svært, og jeg kunne slet ikke finde rundt i det. Og jeg tænkte mig at give dem en solid 5'er, fordi at jeg ikke rigtig har andet at se dem i forhold til. Så, hej, farvel.